Jeg skal fortælle om variable inden for programmering. Variable, det er nede på vores RAM-lager. Der har vi simpelthen lavet noget plads, hvor vi kan gemme nogle værdier nede. Hvis nu der var et spil, for eksempel, så kunne vi forestille os, at vi havde en variabel. Den er vist med den her firkant. Og det her, vi gemmer vores point. Point. Her har vi vores point i vores spil. Og vi kunne have 100 point. Så har vi en variabel, der hedder point, og værdien er 100. Et andet eksempel. Jamen i vores spil, vi kunne have nogle liv, og vi har for eksempel 3 liv tilbage. Så vi har altså nogle variable. I det her tilfælde har vi 2 variable. Den ene hedder point, den anden hedder liv. Og vi har nogle værdier, der er lagt ind i det her variable, som er 100 og som er 3. Variablen har også en type. Det der hedder en datatype. Jeg laver lige en lille pil ind her. Den værdi, der ligger derinde, det er et heltal. Heltal. Det er altså ikke et kommatal. Det er ikke en tekst. Det er ikke et billede. Men det er et heltal. Og den her nede er også et heltal. På engelsk, der hedder heltal integer. Integer. Og hvis vi snakker C#, så bliver det forkortet int. Så int, det er altså en integer, som betyder heltal. Sådan der. Ja. Vi kunne også forestille os, at vi havde nogle andre datatyper. Jeg prøver lige at smide en anden variablen her. Det er spillerens navn. Lad os sige, at spilleren hedder Bo. Så i det her tilfælde, ja, variablen, den hed jo navn. Så variablen hedder navn, men værdien af variablen, det er Bo. Og i det her tilfælde, der er det jo ikke et heltal. Der er det en tekst. Og inden for programmering, eller i hvert fald nogle programmeringssprog, der vil det hedde en string. Så det der, det er altså en string. Og string kan indeholde tekster og også tal. Det vil sige en adresse. Kringelborg Allé nummer 7, der indgår 7 jo som en del af adressen. Så der kan også være tal på den måde. Der er også variabler, som ikke er strenge og som ikke er heltal. Nu tegner jeg bare dem sådan her. Det kunne være et kommatal. Lad os nu sige, at der stod 5,1. Så er det her datatypen, det er et kommatal. Og inden for programmering, der hedder det en float. Og det har noget at gøre med, at man har et kommatal. Det er ikke bestemt, hvor kommaet skal være, men det er flydende, hvor det komma er. Så float på i det her programmeringssprog. Og den har selvfølgelig også et navn. Lad os nu sige, at det var, ja, hvad skal vi sige, det var det level, vi var nået til. Så variablen hedder level. Der er altså oprettet en plads nede på vores RAM-lager, som hedder level. Og det er åbenbart et kommatal i det spil her.
Og datatypen, det er float, det vil sige, at man kan kun lægge kommatal i de her variable. I den her variabel, der kan man kun lægge strenge, og i den her variabel kan man kun lægge heltal. Og vi skal om lidt se i praksis, hvordan man opretter dem. Men altså man kan oprette forskellige variable. De består af forskellige datatyper. De har et navn, og de har en værdi. Kigger man på C#, jamen så i C#, så måden man opretter en variable på, det er ved at starte med at skrive datatypen. Lad os sige, at jeg skulle have, jeg er ved at programmere et spil, og der er en karakter i det her spil, og han har en alder. Jamen så alderen, den vil jeg lave som et heltal. Heltal, det var jo integer, eller int, så jeg skriver int, og så har jeg altså oprettet, når det her kode på et tidspunkt kører, opretter jeg en variabel nede i mit RAM-lager. Og jeg skal give den et navn, det var alder, og så kan jeg give den en værdi, lad os sige, at personen er 20 år. Alle sætninger i C# de skal afsluttes med semikolon. Ja, jeg kunne oprette nogle andre typer variable. For eksempel kunne jeg oprette en string. Det var den, der kunne indeholde tekster. Jeg skriver, hvad den her variable hedder. Den hedder navn. Og værdien, der ligger nede i variablen, lad os sige, det er Anders. Vores karakter hedder altså Anders. Igen, jeg afslutter alle sætninger med semikolon. Og fordi at det er en tekst, jeg propper ind her, så har jeg sat gåseøjne omkring Anders. Det betyder altså, at her er en tekst, som skal lægges ned i den her variabel. Jeg kunne også oprette en float, som jo var kommatal. Og lad os sige, det er hans højde. Anders' højde i meter. Og han er 1,90 meter. Hvis jeg skriver det sådan her, så laver jeg faktisk en fejl. Fordi at det er amerikansk, og i USA, der laver man ikke komma som et komma, som vi gør her i Europa, eller i Danmark. Der laver man det som et punktum. Så hver gang jeg skal lave et kommatal, når jeg programmerer, skal jeg huske at bruge punktum. Så kunne det se sådan her ud. Ja, der er lige en variabel, vi skal have mere på. Float er ikke specielt præcis, og der er rigtig mange programmører, der mener, at den er for upræcis. Vi skal bruge noget, der er mere præcis end den her. Så man har lavet en variabel, der bruger dobbelt så mange bits i den her float, som den her float gør som standard. Og et forslag, det var, at den så skulle hedde dobbelt float, fordi den fylder dobbelt så meget. Men det bliver et meget langt navn at skrive, eller en meget lang datatype at skrive, så man har vedtaget, at den bare hedder dobbelt. Dobbelt, det er altså også et kommatal. Den er bare mere præcis end float. Så hvis jeg vil have en lidt mere præcis højde, så kunne jeg lave den sådan, sådan her i stedet for. Så kunne jeg slette den her. Så har jeg en højde, der er noget mere præcis, end jeg havde før. Jeg kan oprette lige så mange variable, jeg har lyst til, eller i hvert fald lige så mange, som jeg har rammen til. Og det er bare at køre det ud af og sige, at jeg vil godt vide den her karakter. Ja, hvor mange øjne har han? Han har 2. Antal B. Han har også 2. Og så videre, så videre. Sådan kan jeg altså oprette 20 eller 100, eller hvor mange jeg nu har brug for, variable. Jeg skal bare give dem en
datatype, give den et navn. I kan se, det er samme datatype, vi har dernede af på de første 3 variable, men det er forskellige navne, der er på data eller på variablen. Og så lægger jeg en værdi ned i de her. Så det er måden, man opretter variable på i C#. Det er simpelthen ved at skrive datatype, navnet på variablen, og så kan man, hvis man har lyst, det er ikke et krav, lægge en værdi ind. Hvis jeg nu oprettede en alder uden at give den værdi, så ville det bare se sådan her ud. Men typisk vil jeg give den en værdi.